Her kommer Viby på vers. Mit navn er MC News. Dansmester chokolade kommer fra Stavtrup. Chokoladekagen svar på Michael Laudrup. Viby Genserskab og søndag ud med ring på døren. Folk i kirken samler ind til afrikanske børn. Vibys træner var syrlig ligesom Forskagen, da han kritiserer idrætsparkens knoldebane. Liga bold kom roste atmosfæren, men træneren var langt fra tilfreds med grønsværen. I Vibys kirke går Jesus nye græsgang. Nu får kirken Facebook og filmklub arrangement. Snart bliver der live-tweetet for din barndåb. Boligjob ordning blev ikke modtaget med hurra-råb. Vi blev lamslået af det nye forårslam. Kommunen sagde til pensionister, vi lytter skam. Pensionister vil have svar for kommunen i sagen. Hvorfor bus 55 og ændrer deres ruteplan? Kun at rose det nye Kiwi fra åben længe. Så kan de shoppe efter søndag at gå i seng. Studerende synes ikke Blockbuster er en krone værd. Streamingtjenester er langt mere populær. Spritbilister havde langt mere end benzin i blodet. Viby Tyk var ude med riven med et indbrud. Mindre støtte rammer ikke alle arbejdspladsen. Firma regner stadig med at tjene kokassen.